det er jo et års arbejde, vi nu glæder os til at se løbe af stablen her allerede fra næste uge. Jeg glæder mig til at komme i gang og til at se festivalen og se det hele ske. Der skal være noget, der er elitært, der skal være noget, der er folkeligt. Og hele festivalens vision på med en uges festlige og kulturelle begivenheder og brand Odense. Når man er noget, så bliver man til noget. Og alle skulle leve blot af kys og knus og kok og blot. Så er H.C. Andersen Festivals klar med et nyt program, der skal fylde Odense Centrum med en mangfoldighed af kunst og kultur i uge 34. Mere end 500 events med musik, dans, teater indenfor og udenfor på gaden, spoken word i flere genrer og meget mere, der har været undervejs i lang tid. Det er en rigtig, rigtig lang proces. Vi har jo rigtig, rigtig mange ansøgninger, som skal gennemgås. Og så vores fagkomiteer, som jo er filtret på, hvad der kommer igennem, som viser støtter fra festivalens side. Det tager jo i rundetal et år, fra det begynder. Og så omkring jul har vi nogenlunde de ting, at vi vil støtte. Og så får aktørerne besked, og så kører det ind i en driftsproces derfra. Så det er 12 måneder i rundetal. Siger festivaldirektør Peter Bøgholm, der ikke har været alene om at udtænke og sammensætte det omfattende og mangfoldige program. Hele festivalen er jo bygget op således, at der sidder fagfolk i forskellige komiteer, som under temaer, jeg kan sige, vurderer de forskellige ting. Det kunne være for eksempel, lad os tage teater. Så alle ansøgninger, der kommer til H.C. Andersen Festival omkring teater, det kan være gadeteater eller teater i etablerede teater, hvor som helst, det sidder der så en gruppe af fagfolk fra teaterverden i Odense, det kan være vores lokale teaterdirektører fra Det Skrå Teater og forskellige andre, sætter en 6-7 fagfolk fra teaterverdenen og kigger på alle de her ansøgninger, og så kigger på de værdiord, som der i sin tid er skabt for festivalen omkring H.C. Andersens univers, og på det bruger de så til at sortere, hvad ønsker vi at få med i festivalen. Så det er ikke det er hverken bestyrelsen eller sekretariatet, der beslutter, hvad der skal med. Det er fagkomiteer. Sådan er der for musik, sådan er der for teater, sådan er der for gadekunst, sådan er der for kulturformidling. Hele vejen igennem, der sidder faktisk, tror jeg, omkring 90 mennesker i forskellige komiteer og kigger på de enkelte ting. Så det er mange øjne, der kigger på det for at sammensætte festivalen. H.C. Andersen Festivals 2015 bliver igen i år en skønsom blanding af noget for enhver smag, hvor man både kan opleve en ny udgave af det store folkelige 3D-lysshow på Flakhaven, men også smalle kunstarter som for eksempel moderne dans med finske Tanneli Törmä og seniorfortællinger af Jens Peter Madsen. Og hendes strand, ja, det var et godt sted. Og så vil H.C. Andersen Festivals også præsentere en hel masse, der er købt ind, for eksempel til koncerter i Kongens Have. Men lige så meget, der er produceret af lokale kulturaktører. Blandt andet Kulturmaskinen, der igen i år vil fylde Farvergården med moderne og spektakulære fortolkninger af H.C. Andersens eventyr. Vi har taget H.C. Andersens eventyr, Den Flyvende Kuffert, og lavet det om til nutiden. Det er jo 176 år siden H.C. Andersen skrev eventyret, så vi har tilladt os at modernisere det op i vores tid og tage nogle af de aktuelle problemstillinger og putte ind i eventyret, så det både bliver underholdende, gruopvækkende og spændende på mange forskellige leder. Siger Kulturmaskinens Peter Bach, der ikke vil være alt for konkret om, hvilke overraskelser der kommer ud af Den Flyvende Kuffert. Det bliver meget vildere i år. Vi bruger nogle virkemidler, som går meget tæt på den enkelte blandt publikum, og som forhåbentlig kommer til at berøre folk allerede inden de kommer ind på området. Jeg er en fuglefink, og jeg med højt humør, så tralala, jeg bændes i det ganske land. Ny Vestergade vil igen i år blive til en kunstgade med gadeopera og billedkunst.
men også pop-up, spoken word og tango om aftenen. Og netop det at inddrage en hel gade i festivalen har inspireret Ungdomshuset til at gøre Nørregade til en fest i festivalen. Nørregaden bliver smukket til, i forbindelse med H.C. Andersen Festival. Og der er nogle butikker, der bliver holdt åben for, og det bliver lavet nogle konkurrencer, og så giver de præmier væk. Og der bliver også sat en morgenbord her i Nørregade, hvor alle kan komme og deltage og få noget at spise fra butikkerne, som laver nogle smagsprøver. Og ja, det bliver bare til en festlig gade, hvor flere og flere kan komme i Nørregade. Nørregade, der blandt andet huser Kirkens Korsærs varmestue, vil blandt andet byde på baggårdskoncert med grønlandske bands og solister, kunstmaleri i levende live på gaden og et stort udendørs morgenbord lørdag, hvor også det pink folk fra Teater Gyda vil dukke op. Jeg glemmer aldrig disse to sovende øjne. Der så lige ind i mig. Der så lige ind i mig. Og I har lavet sådan en slogan. Ja, det er den flere og flere går i Nørregade. Som er sådan en mening, at Nørregade bliver præsenteret for alle de mennesker, som ikke kender det måske så godt. Og også for lokalbutikkerne til at præsentere deres produkter og sådan nogle ting. Gummifødder, gummihænder. H.C. Andersen Festival, der er finansieret i et sammenskud mellem private sponsorer, Odense Kommune, Region Syddanmark og små og store fonde, har i 2015 et budget på ca. 20 millioner, men det betyder ikke, at man kan undvære de mange frivillige, der igen i år har meldt sig til praktiske opgaver i forbindelse med festivalen. Det er helt afgørende, at vi har de frivillige. Uden frivillige ingen festival, så enkelt kan det siges, de gør et fantastisk arbejde. Så. Som blandt andet går ud på hvad? Jeg vil sige, der er næsten ikke det, de ikke laver under en festival. Det er jo både praktiske opgaver, det er at hjælpe aktørerne rundt omkring. Vi har rigtig mange aktørerne i byen, som har brug for frivillige kræfter for at løfte den her opgave. Det er til at hjælpe med at formidle festivalen. Vores infostand op er bemandet med frivillige via infopatruljer rundt i byen. Vi har servicefolk, vi har folk, der hjælper rundt omkring på eventsene. De er i gang fra morgen til aften under festivalen, ja. Altså sådan helt ærligt, så det jeg glæder mig allermest til, det er for det første at komme i gang, fordi nu, som du selv var inde på, det har været en meget lang proces, der har taget 12 år, så nu, eller 12 måneder, undskyld. Nu vil jeg rigtig gerne have det på, nu vil jeg rigtig gerne have det ud på gaden og begynde at se gæsternes reaktion på og begejstringen for det her. Og lige trække nogle enkelte ting fra, så er der jo selvfølgelig nogle af highlightsene, vores lysshow, som jo ikke er nogen hemmelighed, der bliver gentaget igen, helt nytænkt igen. Der er også showet i farvergrunden som de store ting, men der er også rigtig, rigtig, rigtig mange andre helt nye, kan vi sige, on-street kulturbegivenheder i år, som jeg glæder mig rigtig meget til at se gæsternes reaktion på. Så der er rigtig, rigtig meget.